Hej Al. Som en del af jer ved, så har der været noget fusk omkring Frihedsbevægelsen Fællesråd om, hvordan de har haft trukket penge ud. Det var den sag fra Dan Bilbo og Karin for nogle måneder siden, der kom ud, og som jeg også har postet en del af angående om, som man kan se, Fællesråd del 6. Så der er en del udenom det, men her forleden der kom det der netop med regnskabet og sådan ting der, hvor man havde fået nogle tal på, og hvor meget der var samlet ind og blablabla ud af. Og det kom Dan og ja, selv Conny Ringgaard og jeg og nok også flere er kommet ud med det, og især også nok delt det. Så, men det har selvfølgelig så gjort, at de har følt sig nødsaget til at lave et modsvar. Og det er den video, jeg vil prøve at analysere her i det her, fordi det modsvar, de kommer med, for det første, så er der ikke noget modbevis mod det, der er ude, og det, man selv kan se med ens egen øjne og høre med ens egen ører. Fordi det er altså fra dem selv af, at det her kan dokumenteres, at den er helt galt. Så, men jeg vil prøve at analysere videoen her. Men faktisk vil jeg lægge ud med at poste regnskabet, som de påstår, det er. Og hvis du, der ser med, kan blive enige om, at der står i alt indsamlet fra den 13.1. til den 20.1.2021, der står der indsamlet 43.000 kroner og 83 kroner. Er vi enige om det? Fordi det er jo, hvad der står, og det er fra Carl Henrik Rørbæk. Der, som man lige, skal lige have sat den op der, så man kan se her, ikke? Deres regnskab der. Og det er til annoncerne, som der blev samlet ind til. Men der siger de, der blev indsamlet 43.000 kroner og 83 kroner. Så er det underligt bare, at fordi at når man hører mig lige her på video, som er fra den 19. januar, det vil sige, det er fra en dag før den 20. januar, som man kunne se regnskab gik til. Så det her, det er fra den 19. januar, tirsdag den 19. januar 2021. Husk igen, dagen før. Og så skal man lytte efter på, hvad hun siger, der blev samlet ind. Afdelinger på de medier, vi ønskede, Jyllandsposten, Politiken og Berlingske, at annoncesælgerne, de ved ikke det, som vi ved. Så der er flere informationer i det her. Først vil jeg starte med at sige, at vi har fået indsamlet over 100.000 kroner. Over 100.000 kroner. Bum. Så det er noget langt fra 83.000 kroner. Eller undskyld, 43.000 kroner. Så er det næste, der er også det billede her med regnskab. Som man igen kan se, at regnskab gik fra den 13.1.2021 til den 20.1.2021. Der kan man se, at den 13.1. stod der 11.951 kroner og 48 øre. Og afslutningen på den 20. der står der 181.387 kroner. Så der er altså noget langt fra 43.000 kroner og så op til de 181.000 kroner. Og som man kunne høre Malou sige, også over 100.000 kroner. Så der er altså nogle ting, der ikke hænger sammen her, når det er. Det er altså ikke noget, man bare lige gør. Så, det er, så der er nogle ting, der ikke lige hænger sammen her. Fordi at 43.000 kroner, Malou over 100.000 kroner, kontoudskrift over 181.000 kroner. Allerede der burde man kunne se, at der er nogle af dem, der ikke taler sandt. Der er en af dem, der ikke taler sandt. Så... Men da det kom ud, så har de selvfølgelig været nødt til at lave et modsvar. Så de har faktisk lavet en stævning mod Dan Bilbo og Conny Ringgaard i det her. Og det lyder jo noget underligt, fordi så, og det får folk til at tro, jamen så har de jo rent mel i posen, når de gør det. Nej, det skal man ikke være så sikker på, fordi husk nu på igen, hvad du selv kunne læse med dine egne øjne og kunne høre med dine egne ører, at det hænger ikke sammen, de ting der. Så det er en form for at skabe et skræmmebillede faktisk, for at dem, der lytter med, ikke skal begynde at tro på det, eller dele det, osv. osv. Så det er en psykologisk form for at lave sådan en skræmmeteknik. Men nu vil jeg prøve at køre video
af deres modsvar, og så vil jeg prøve at analysere den, og jeg kommer til at stoppe en god del gange i videoen for at lige komme med en kommentar til den. Det er jo sådan, man analyserer, når det er. Når de siger noget, så vil jeg prøve at kommentere det. Og så vil jeg især prøve at holde mig til, hvad de siger, og så prøve at komme med deres egen ord, deres egen tekst på, hvad de faktisk selv har sagt og gjort. Så det skal nok blive hyggeligt. Ja, og så venter vi lige på, at der er nogen, som kommer med live. God aften. Lad os se, om vi kan få lov til at gå live. Det burde vi være nu. Det er vi også. Og der er nogle stykker, der ser med. God aften, Emma. Giv gerne en thumbs up, hvis lyden den går ordentligt igennem. Vi kører live i aften. Lad os se, om der er nogen med. God lyd, Deborah. Meget fint. Tak for det. God aften derude med jer. Tak, at I ser med. Tak for jeres tid til at tjekke ind her. Vi har noget information til jer. Og jeg har taget Carl Henrik med til aftens udsendelse. Og det har jeg for lige at præsentere Carl Henrik. Carl Henrik har været støtte og rådgiver for Frihedsbevægelsens Fællesråd lige siden nytår. Carl Henrik, han har 35 års erfaring med afsløring af økonomisk kriminalitet. Og Carl Henrik er fra 1.6. blevet medlem af bestyrelsen og kasserer kvæs sin baggrund og uddannelse som revisor. Carl Henrik, han har skrevet flere bøger. Jeg stopper lige her, fordi at der er en grund til, at hun starter ud med det der også med, at han er en, der er imod, har afsløret økonomisk kriminalitet, fordi det giver jer som lyttere den opfattelse af, jamen, så kan de da ikke finde på selv at fuske, kan de? Så det er igen en måde på at give dem en form for, de er troværdige, også kan I stole på, men gå tilbage til det, jeg I selv læste med regnskab og til Malus over 100.000 kroner, så er det igen, det ikke hænger sammen, men når hun kommer og siger, at han er en, der er mod økonomisk kriminalitet og blablabla derudaf, som han også har skrevet bøger om, og også mod demokratiet og sådan nogle ting, der har afsløret 2.000, altså har fået indsat 2.000 folk for økonomisk fusk og sådan nogle ting der. Så, men det er den der form der. Han er yderst vigtig, og han er yderst troværdig, og så videre, så det giver jer, der sidder og har, eller for jer, der har set det med det fusk der, og sådan nogle ting der, I faktisk skal sidde og mistro os, der har, og Dan og dem, der har afsløret det her, at det er os, der er utroværdige. Men er I selv utroværdige, når I kan læse med jeres egen øjne, hvad regnskabet siger, og hvad Malou siger på video? Der skal I altså stole på, hvad I selv kan se og høre. Så men jeg fortsætter. Omkring blandt andet demokratiet i Danmark, eller det såkaldte demokrati i Danmark. Og Carl Henrik sidder også i vores juridiske team, fordi han kender rigtig meget til jura og har arbejdet med det juridiske og har været med til at få mere end 2.000 mennesker dømt i økonomisk kriminalitet. Så det er et speciale, som Carl Henrik han har, kan man godt kalde det det. Og når man kender til det speciale der, så er man godt nok også klar over, hvordan man kan dække sig ind, er man ikke? Det tror jeg. Ja, det kan man. Ja. Jeg er det, der hedder fraud examiner. Ja. Det er en uddannelse, man kun kan tage i USA, og det er altså en revisionsuddannelse på masterniveau, som særligt tager sigte på økonomisk kriminalitet, forskellige former for økonomisk kriminalitet. Ja, tak for det. Det så har jeg beskæftiget med i størst del af min karriere. Ja. Så er det ligesom lagt på plads, at der kan I ikke sætte nogen spørgsmålstegn ved overhovedet. Så vi går live i aften, fordi vi på baggrund af den nyligt fremlagte falske læg mærke til, hun kalder det falske dokumentation.
Hvordan kan hun kalde det falske dokumentation, når I selv lige har siddet og set på regnskab? 43.000, 83 kroner, og hun selv siger på video over 100.000 kroner. Hvad er der falsk ved det? Det er jo det, der siges. Så det er jo ikke falske beskyldninger. Er det? Du har selv kunne læse det, og selv kunne høre det. Og den hits, som nogle af jer er klar over, at vi har været igennem og skulle stå model til igennem rigtig, rigtig mange måneder efterhånden, den tager bare til i styrke. Og grunden til, at den tager til i styrke, er fordi de bliver ved med at sidde og benægte og benægte og benægte. Og igen, jeg kan ikke nævne det nok, og jeg kommer til at gentage mig selv masser af gange i den video her angående det. Når I selv kan se regnskab og høre med hendes eget ord, hvad der faktisk sker der. 100.000 kroner, over 100.000 kroner. Vi kan ikke sidde det overhørigt længere. Vi har afholdt os fra at gå ind i det. Vi har afholdt os fra at nævne navne. Og vi har sådan set indtil nu forsøgt at få lov til bare at koncentrere os om at gøre det, som vi er her for. Men fordi det tager til i styrke, så er vi nødt til at sætte foden ned. Så er vi nødt til at sætte foden ned, som om at det hjælper noget. Altså det er der ikke bare noget, de kan sige, nu stopper det her, og så fordi de siger, nu sætter vi foden ned, at det så stopper. Forhold jer til, hvad der bliver sagt på regnskab, eller skrevet på regnskab, og hvad hun selv siger med videoen der. Hvad meget der faktisk skal samle ind. Og det gør vi nu. Vi har, vi har simpelthen nået grænsen for, hvad vi skal, vil og kan finde os i. Og det er derfor, at Carl Henrik han er live med i aften. Så tak fordi I ser med. Vi skal gøre det så kort og så præcist som overhovedet muligt. Så jeg vil give ordet til Carl Henrik i forhold til nogle af de ting, som vi har oplevet, og hvad det er for nogle tiltag, som vi har tænkt os at tage. Hvad for nogle tiltag, vi har tænkt os at tage? Skræmme, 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 skræmme. Jeg tror dog ikke, det skræmmer nogen af os, når det kommer til stykke. Ja, hvis jeg ganske kort skal beskrive det, der er sket, så har vi altså en person, der hedder Dan Bilbo Christensen. Tak, Dan, fordi du afslører den. Som på et tidspunkt tidligt på året kommer ind i bestyrelsen. Og det viser sig, at han fra dag 1 medbringer aflytningsudstyr. Han har optaget alle bestyrelsesmøderne. Hvor ved Carl Henrik fra, han har optaget alle bestyrelsesmøderne? Efter hvad jeg ved, så er der kun en optagelse angående, ja faktisk, grunden til, at han gik ud. Det var jo fordi, at de netop ville til at give penge og bla bla ud af uden folks viden. Så men hvordan kan han vide, at han er optaget af alle der? Nej, det er igen for dig, som lytter, at nu skal Dan fremstilles som den skidte. Og jeg skal lige slå fast, det er ikke ulovligt at optage et møde, man er med i selv. Jeg slår det fast en gang til. Det er ikke ulovligt at optage et møde, man er med i selv. Dog kan det der kan være ulovligt i det, er det, hvis man deler det offentligt. Uden de andres samtykke, så kan det være ulovligt. Og det er derfor, at Dan ikke er kommet med det, når det er. Så der er ikke noget ulovligt i det, som man prøver på at sige her. Uden at meddele de tilstedeværende, det er i strid med alt muligt. Du kan spørge Carl Henrik nu, når han selv har afdækket fusk og sådan nogle ting der, om han selv ville afsløre, om han havde mikrofon med, inden han kom ind til et møde og skulle afsløre folk. Det har han ganske enkelt lov til, men det har han gjort. Og han har lov til det. Efterfølgende hævder han altså, at midler, som er indsamlet til offentliggørelse af vores høringssvar til epidemiloven i dagspressen, er blevet anvendt til kørselsgodtgørelse. Og det er den også. Og for det første, så kan jeg så konstatere, efter at have stiftet med bekendtskab med bogholderiet her efter første juni, at det ganske enkelt er usandt. Nå, lad os se på det. Her har jeg en udskrift fra Carl Henrik, som går under Carl Bing.
Og der skriver han her til sidst, bestyrelsen besluttede derfor, at der skulle udbetales kørselsgodtgørelse, og Malou Monclair var ikke den eneste modtager. Alle bestyrelsesmedlemmer, som har lavet udlæg for foreningen, har fået disse udlæg refunderet. Men læg mærke til, bestyrelses besluttede derfor, at der skulle udbetales kørselsgodtgørelse. Det sidder han lige og siger, der ikke foregik. Undskyld mig, men det er det, han selv har skrevet. Vi fortsætter video. Det passer ikke. Der blev i en periode i januar måned samlet godt 40.000 kroner ind til de her, til de her annoncer. Og så stopper jeg den igen og går tilbage til det, som jeg sagde, jeg vil gentage igen og igen og igen. Det er, at ja, ifølge ham, så blev der indsamlet 43.000 kroner og 83 kroner. Men når man kan høre Malou sige på video, at det er over 100.000 kroner, så skal man se noget sjovt nu, fordi jeg havde en maildebat med Carl Henrik. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan gøre den her større, så man kan se. Der skriver han til mig, men det regnskab, der er fremlagt, er korrekt, uanset hvad Malou har sagt der. Så det er lige meget, hvad Malou har sagt, så er regnskabet korrekt. Bum. Og det er jo noget vildt, fordi at de stadig ikke kalder det falske påstand, men som igen, man kan jo selv høre det. Og så kan de da altid komme ud og sige, at det kun var 43.000. Men igen, saldo til den 20. januar 181.387 kroner. Så hvad er det, der foregår? Og tro mig, jeg kan godt forstå, hvis folk er forvirret. Er du da jo hvem så? Men det er dem, der sidder og siger et, skriver et, og så er der helt andre ting også, de siger og skriver, når det er. Det er altså en form for totungetale, når det er jo. Altså, de siger et, og siger noget modsat. Så de er sådan set lidt hikket der, og det er tit det, systemet også gør. De siger et, og siger noget modsat, så er de ligesom hikket der. Så det er jo, jeg kan kun sidde og sige, det er for vildt, at fordi som man kan se igen med deres eget regnskab, og det man lige siger, og så med det kontoudskrift på over 181.000, så hænger det jo slet ikke sammen, det han sidder og siger her, overhovedet på nogle planer. Og annoncen kostede 80. Så det vil altså sige, at der måtte lægges andre 40.000 oveni, for at det ikke... Det er så det, at de siger er, det må så blive de minus 41.294,5, de så selv skulle have udlagt. Men det står der altså ikke noget om på det står der altså ikke noget om på det, skal vi lige se, hvor det var hen der, det billede her. Bestyrelsen besluttede derfor, at der skulle betale ud kørselsgodtgørelse, og Malou Monclair var ikke den eneste modtager. Alle bestyrelsesmedlemmer, som har lavet udlæg for foreningen, har fået disse udlæg refunderet. Hvis man havde lavet udlæg til annoncen, ville man så ikke have skrevet det, ville han så ikke have skrevet det? Det bliver ikke skrevet her. Så dække de her annonceomkostninger ind. Dan Bilbo Christensen har så for nylig helt ufatteligt fremlagt udskrifter af vores bankkonto, og der viser, det viser, at der på bankkontoen ultimo januar er en saldo på, jeg ved ikke, 180.000 kroner eller sådan noget den stil. Det, der er problemet, det er, at det her, som skulle udgøre en dokumentation for, at det, han siger, er rigtigt, det er faktisk et falskneri. Fordi han har streget alle de oplysninger ud. Nej, han har streget folks navne ud. Fordi hvis han ikke havde gjort det, så kunne de netop ikke sig an for at have offentliggjort deres navn. Og da det ikke har noget med sagen at gøre, hvem det er, der har betalt, så bruger Carl Henrik det her igen en form for et selv at lave et falskneri, faktisk, når det er. Fordi han ved udmærket godt, at man ikke kan fremlægge det, hvem det er, og hvad der står præcis, hvem det er, der har betalt. Det kan man ikke. Og det kan de heller ikke selv. Men når han sidder og kalder det dokumentfalsk, så har du som, der lytter med, ikke en chance for at kan få det dokumenteret. Fordi kommer det frem, så er der netop, det kan må man netop ikke. Så
Så det er jo noget vildt. Så det er lidt underligt, fordi at, hvis det var, at der var et problem med det, så kunne de jo selv fremlægge det med, hvad der står på de billeder, der er kommet ud, og hvad der er streget over. Så må de jo selv kunne fremlægge det. Men det har, det ved I også godt, det ved Carl Henrik også godt, at han ikke bare kan. Så, men når han begynder at kalde det falskneri, så er det en måde igen på at dække sig ind og beskytte dem selv. Som kunne forklare eller identificere de enkelte indbetalinger som værende støtte til annoncekampagnen eller til vores generelle formål. Vi har en masse medlemmer, som regelmæssigt indbetaler penge til vores arbejde. Og hvis Dan Bilbo Christensen havde offentliggjort det originale dokument, så ville det fremgå, hvorfor midler, der er indbetalt til støtte for annoncekampen. Jeg skal lige sige, det er den her, der bliver omtalt nu her i videoen. Og man skal lige spørge sig selv, og det er jo ikke det store plads, der bliver brugt der. Det er, fordi det er navne. Så, men ellers så må de jo selv fremlægge det, når det er. Og så skal vi huske på igen. 43.083 83 kroner. Og så med Lues egen ord på over 100.000 kroner. Opdage, at det regnskab, jeg har lavet og indgivet til indsamlingsnævnet, og som indsamlingsnævnet i øvrigt ikke har nogen som helst bemærkninger til, det er korrekt og passer på øre. Altså, det passer på øre. Ja, når man er ekspert i at lave afsløre fusker og sådan ting, så kan man nok også lige forrette noget ind til, så det passer. Men igen, der må jo være nogle kontoudskrifter, så de kan gå ind og kigge på dem i det nævn der. Så, men en ting er, at 43.000 kroner over 100.000 kroner, og så 100 over 180.000 kroner, det er blevet til 43.000 kroner lige pludselig. Det man kan sige om den her handlemåde, det er, for det første, så er det strafbart at offentliggøre fortrolige oplysninger i en forening. Det er et brud på straflovens paragraf 264d. Og for det andet, så er den manipulation med bankudskriften, som har fundet sted, det er efter min opfattelse med meget stor sandsynlighed dokumentfalsk efter straflovens paragraf 171. Prøv at høre, hvordan han sidder og kører rundt i paragrafer. Kun for, at de skal dække så hårdt deres eget fusk igen. Og at dansk skal fremstilles som den, der er den dumme, og den, der har gjort ulovligt. Så hvis der er noget, så må de jo selv fremlægge det kontoudskrift med, hvad der er, hvem der har betalt til hvad, og hvad der står præcis til, hvem der har betalt. Er det ikke korrekt? Hvis de havde rent med i posen. Men han ved godt som jeg. Det kan de ikke. Så han kan bare sidde og kalde det dokumentfalsk. Og blive blært ud af og komme med alverdens paragrafer. Det lyder igen troværdigt over for jer som lyttere, når I har lyttet til det. Og følger dem blindt, uden at selv have undersøgt det. Og havde I lyttet med fra start af, så ville I kunne se, at ja, regnskab er over 40.000 kroner, 43.000 og 83 kroner. Og hører man Malus video, så siger hun over 100.000 kroner. Der er fandme en forskel. Bare allerede kun det, uden hvis vi forholder os til det for over 180.000 kroner, men hvis vi kun holder til, at der er over 100.000 kroner, så kan der 110, 20, 30, 40. Det satte mig stadigvæk langt fra 43.000 kroner. Og det, der vil ske nu, det er, at vi stævner Dan Bilbo Christ. Så de stævner Dan Bilbo. For det. Det bliver en spændende retssag. Jeg vil med glæde støtte Dan Bilbo i den retssag. Det kan jeg love dem for. Sådan en påstand om, at han anerkender og har handlet i strid med disse to bestemmelser. Og så må vi se, hvad han kan finde ud af at svare på det. En de blot fremlagde det. Fra starten har de siddet og gemt sig og holdt hen og skjult sig. Og prøv at lægge mærke til Malus blik.
rigtig shifter alvorligt. Rigtig ledertype. En rigtig, nu skal I falme, bare høre efter. Forstår I? Så de stævner en mand, der faktisk er whistleblower, der faktisk har afsløret dem i det fusk der. What the fuck? Men som sagt, det er nok bare mest som en trussel, fordi at kom det til retten, så har Dan altså den lydfil der, hvor det afsløres. 100% med deres eget ord også endda. Og det er, altså, det er for uden det, vi allerede har her, når det kommer til stykke. Så... Derudover så er der blevet spredt en masse oplysninger af en person, der hedder Conny Ringgaard. Hun har taget den Bilbo Christensens oplysninger. Og skal lige sige, jeg har ikke lige læst hele Conny Ringgaards indlæg. Ikke andet end, jeg så det bare var fra Dan Bilbo. Så, det, så sammen, hun har vist også så skrevet noget følgende i det. Så. Fremlagt påstand om, at der skulle have tale om bedrageri, og jeg ved ikke... Det er jo bedrageri, så nu må jeg også godt lægge sig mod mig. Det er alt muligt andet, som hun overhovedet kan dokumentere. Man kan se... Husk nu igen, at det er dokumenteret, at det med regnskabet, som man også faktisk selv siger, og endda han faktisk også accepterer, og siger er korrekt, at det er det med 180.000 kroner, hvor han så prøver at gøre det ulovligt, at det er at dele det. Det vil sige, at han siger sådan set ikke noget imod, at der er de 180.000 kroner plus der, men han siger imod, at det er delt. Så ergo kan vi godt konkludere, at ja, der stod 181.000 blablat ud af den 20.01.2021. Lige på min væg, jeg har en konto på Facebook, en profil, der hedder Clement Harbinger Bane, og det skyldes, at jeg har skrevet denne bog under pseudonymet Clement Harbinger. Prøv at spørge dig selv. Hvis du kom med en bog, som du troede, de ville censurere ud fra dit navn Carl Henrik Rørbæk, at så man bare laver det om til en Harbinger Bane, det kunne gøre nogen forskel, fordi hvis systemet vil censurere den, så er de sgu da fucking ligeglade med, hvilket fucking navn, der står der. Nej, det er igen for at skabe en... Jeg er vigtig, jeg er Carl Henrik. Jeg har skrevet bøger, jeg har afsløret økonomiske fuskere. Jeg er en meget vigtig mand, så jeg er nødt til at lave mig et alias. Harbinger Bane. Kan man ikke se det billede? Hallo? Det er dog ikke, fordi jeg er uenig i det med demokratiet. Der er jeg nok helt enig med ham, når det kommer til stykket, fordi det har vi altså en god del skrevet om i over 10 år, hvordan det er. Når jeg har skrevet under pseudonym, så er det for, at jeg sådan set var bange for, at den kunne blive mødt med et fodforbud fra statens side. Ja, sikkert. Men det korte lange er, at Conny... Det korte af det lange er, at den kom ud. Om du hedder Bent, Julemanden, Carl Henrik eller Harbinger Bing. Ringgaard i en besked til mig, efter at jeg har sendt hende en længere redegørelse for, nøjagtigt hvad det er, der er sket i Frihedsbevægelsens Fællesråd, selvom hun i og for sig overhovedet ikke har nogen krav på en forklaring. For hun er ikke medlem af foreningen, hun har ikke ydet bidrag til noget som helst, så hun har ikke det, som man i retsbruget kalder nogen retlig interesse. Hun har altså ikke, hun har overhovedet ikke nogen ret til at få oplysninger af nogen som helst art. Alligevel så har jeg givet hende de her oplysninger. Det er ligesom at sige, at hvis man ikke selv er børn, så kan du heller ikke være børn mod børn for vacciner, fordi du har ikke noget selv barn, du har ikke noget børn selv, eller noget barn selv jo. Så kan du heller ikke blande dig om børn for vacciner. Det er samme dur tankegang der, at hvis du ikke selv er involveret, så skal du bare holde din fucking kæft. I den forventning, at hun var et almindeligt, fornuftigt og rationelt væsen, men det har desværre vist sig ikke at være tilfældet. Hun skriver til mig ordret, og det kan man se på min væg, der er hendes beskeder gengivet, at jeg ville være en gave for frihedsbevægelsen, hvis jeg ikke var i lommen på Malou Moncler.
Nej, problemet er, at det er dig, Carl, når det er. Det er dig, der manipulerer. Det er dig, der ved præcis, hvordan der skal manipuleres med. Bare se dit blik der. Jeg kan godt kende folks øjne, når det er. Huha. Og det samme der. Og mindre end et døgn senere, så skriver hun i en messenger-tråd, efter jeg har nægtet at godtage hendes vanvittige konklusioner, at jeg er stofmisbruger og pædofil. Det er også, altså det med jeg lige så, der bliver jeg selvfølgelig nødt til at forsvare, fordi man går ikke ud og kalder folk pædofile ugen, der er virkelig beskyldning for det, så altså hvis det er den alene, ud fra indicier, at han vil lægge sig an mod Connie, så er det desværre en noget, han, hvis det er, som han siger, at hun har kaldt ham det, beskyldt ham for det, så er det desværre til en retssag, må jeg nok ikke erkende også. Fordi det er dumt at kalde en mand pædofil. Jeg har selv blevet kaldt pædofil af en nar, fordi jeg sagde imod tro for sådan nogle ting der, og så kommer folk med den der beskyldning mod folk. Men man skal lægge mærke til det store i det her nu, når det kommer til stykket, det er, hvad Carl Henrik og Malou selv prøver at beskylde folk for, når vi kommer senere hen i videoen her. Så. Men den der med at beskylde for at være folk, for at være pædofil, den er ikke så smart. Der. Den må jeg desværre være enig i, at den er dum. Og man kan... Altså, ret skal altid være ret. Så jeg vil ikke umiddelbart sige andet om det her, end at det formentlig er i strid med straffelovens paragraf 268. Og det vil en retssag også komme til at afgøre. For Malus vedkommende har hun beskyldt hende for at være selskabstømmer, og det eneste hun har, det eneste dokumentation hun har stødt den påstand på, er at Malou engang har ejet nogle anparter i et selskab, som er blevet opløst efter at Malou udtrådte. Det er vist ikke kun et. Det her, det er hvad der i straffeloven hedder bagvaskelse, og der er en strafferamme på op til 2 år. Nu er det sådan, at... Husk nu på det der med bagvaskelse. Det her ikke er en forbrydelse, der er underlagt offentlig påtale, og derfor så er vi henvist til selv at stævne Connie Ringgaard, og det gør vi. Ligesom vi stævner Dan Bilbo Christensen for, hvad hedder det, overtrædelse af paragraf 264d samt 171, som har en strafferamme på 3 år. Prøv at tænke på, om man har nogle folk, der påstår selv at sidde i front for alle frihedskæmper i Danmark, der faktisk sidder og vil have folk i spjælet i 2-3 år, fordi de selv bliver afsløret i at fuske folk. Husk nu igen på 43.000 kroner, og så 83 kroner, og med Malus 100.000 kroner, der bliver sagt på visu fra hende selv. Og så sidder de her to langt ude mennesker, og sidder og vil stævne Dan i det her, når du selv kunne læse og høre, at det er dem, der har lavet pis i det. Det er dem, der netop forvirrer folk med deres ord. Så det er jo fuldstændig sygt, at de skal sidde og kalde sig selv fronten for frihedskæmpere i Danmark, og så samtidig sidde og have snydt folk for det. Sidde og have suget penge for sikkert for folk, der ikke har det store til sig selv, når det kommer til stykke. Men fordi mange sidder og håber på forandringer og ønsker forandringer, så kan den slags mennesker her komme til og sidde og tjene penge på det, mange af jer andre medmennesker gør i denne kamp her. I skal bare vente til, hvordan I selv bliver udstillet lige om lidt. Alle jer, der er i andre grupper, og der ikke har penge med i det, skal I bare vente og høre. Fordi turen kommer også til jer. Så de har i realiteten har de faktisk erklæret krig mod samtlige af frihedskæmpere i hele Danmark, af grupper og bevægelser. Det er facts. I selv kan høre lige om lidt. Det er, hvad vi har tænkt os at gøre. Vi kan ikke, vi kan simpelthen ikke godtage det her. Vi kan ikke godtage, at man beskylder os for kriminalitet og fremlægger falske beviser for samme. Så vil jeg godt have lov at sige, at selvom det nu havde været rigtigt,
skal vi lige se tilbage igen. Bestyrelsen besluttede derfor, at der skulle udbetales kørselgodtgørelse, og Malou Moncler var ikke den eneste modtager. Alle bestyrelsesmedlemmer, som har lavet udlæg for foreningen, har fået disse udlæg refunderet. Husk de ord. Bestyrelsen besluttede derfor, at der skulle udbetales kørselgodtgørelse. Facts. Boom. Lad os høre videre. Lad os sige, at alle de penge, der står på vores konto, hidrørte fra en indsamling til offentliggørelse af annoncer. Og hvis vi efterfølgende anvendte disse penge til foreningens formål i øvrigt, så er der ikke noget som helst ulovligt i det. Det vanvittige krav, som... Det, der er det store her, det er, at de har lavet foreningsbetingelser med tilbagevirkende kraft. De er smarte. Han er smart. Så han ved godt præcis, hvad han gør. Og hele pointen i det her er igen, at lige meget, hvor meget han prøver at sidde og køre rundt i de der ting der, så skete det her uden de folk, der havde betalt, vidste det. Det skal vi lige huske på. De folk, der havde betalt til det her, vidste det ikke. Det er altså vildt, at de så prøver at sidde og dække sig ind med, at det er loven lovligt. Ja, det er ifølge loven lovligt at tage røven på folk åbenbart. De snyder selv og bedrager i systemet, så det er ligesom om, at de selv bruger de metoder, som systemet selv bruger for at snyde og bedrage og dække sig ind under det. Fej under gulvtæppe, bla bla, de samme mekanismer, præcis, udskam alle andre modstandere som fjende og farlige og bla bla og bla bla og bla bla ud af. Men fokus er 43.083 kroner og Malous egen ord over 100.000 kroner. Hvem prøver de at snyde? De eneste, de snyder, det er dem selv. Og så alle dem, der sidder og betaler til dem, og alle dem, der sidder og stoler blind på dem. De her mennesker åbenbart stiller til Malou Moncler. Det er, at hun skal arbejde 16 timer i døgnet gratis, hvilket hun har gjort i 7 måneder. Ved du hvad? Hun gik selv frivilligt ind i alt det der. Når det kom til stykke. Der er masser af mennesker, der sidder og knokler hele dagen lang, også om aftenen, når folk kommer hjem fra arbejde, der aldrig nogensinde har krævet en fucking krone for det her. Så at man lige pludselig kommer ind og kalder sig frivillig, og vi prøver at stå i front for samtlige af frihedskæmper i hele Danmark, og så sidde bagefter og forlange kroner af det. Hallo, kære frihedskæmper derude. Hvad sker der? Nu må man altså lige sige hallo. Pedestal, FBF der har sat sig på toppen af det hele, og nu sidder og kræver kongelønninger for det. Hallo? Hvor mange penge skal de have samlet ind? Hvor mange retssager er der i gang? Og hun derudover skal afholde alle udgifterne, alle de udgifter, der er forbundet med hendes arbejde, af egen lomme. Hvor vanvittigt er det? Så der sidder han og faktisk jo egentlig og siger, ja, det er okay, de har trukket penge ud, fordi det er jo vanvittigt, hvis hun selv skulle betale for alle de ting, de har selv har lagt ud for. Se, hvis man har lavet noget, hvor man skal dele en masse flyers ud, så er det okay at lave en indsamling til at få lavet de flyers og dele dem ud. Det er fint nok. Men når vi kommer hen til lønninger lige pludselig, og kørselgodtgørsel og bla bla ud af, jeg kender da folk, der ligger og kører land og rige rundt og har gjort det, uden nogensinde at forlange en fucking krone for det. Så er de lige pludselig frivilligt skal sidde og tjene løn for det, så er det jo ikke frivilligt. Oplysningsarbejde. Frihedskampen er ikke et arbejde, det er ikke et firma. Det er ikke en forretning, som de prøver at gøre det til et kommercielt formål. Det er netop det, kampen mod frihed tit handler om også jo. Det er det kommercielle verden, vi lever i, hvor alt er et varemærk. Og nu prøver de selv på at gøre det til et varemærk under FBF, at det er dem, der sidder i toppen. Det er dem, der skal styre samtlige frihedsbevægelser i Danmark. Det er jo derfor fælles råd. Hvor absurd er det? Ja, hvor absurd er det? Meget absurd. Altså kørsel eller transport, det er et udlæg fuldstændig på lige fod med papir, porto, printerpatroner og alt muligt andet. Og det er anerkendt af skat med en takst på 3 kroner per kilometer.
Det er det, det koster at køre i en bil. Og jeg ved ikke, hvilke personer, der kunne tænke sig at arbejde gratis i 7 måneder, og derudover... Det vil de mennesker, der har ren mel i posen, og der ved, kampen er vigtig. Men det handler om for FBF at skabe så mange nye sager som muligt mod staten, i flere forskellige enheder, mod Facebook, mod alverdens ting, mod Dan og mod Connie. Så man kan godt se billedet af, at der skal sæt med mange penge til, ikke også? Hvor mange 100.000 kroner skal de have skrabet sammen til advokatermund? Hvad? Hallo? Så man kan godt se, at billedet begynder at skabe sig lidt af, at det der, det der er ren pengemaskine, når det er. Og når de bliver afsløret, så vil de gøre alt for at udskamme dem, der afslører dem. Og endda lægge sagen imod dem. Kun for at skræmme dem. Men nu kender jeg Dan, han bliver ikke skræmt af det. Jeg tror heller ikke, Conny gør det. Selvom det var en dum udtalelse, det med at kalde ham pædofil, hvis det er sket. Jeg har ikke selv set det, så jeg kan ikke bekræfte det, men hvis det er sket, så er det dumt. Hvad hedder det? Bidrag med en 25-30.000 kroner i gratis kørsel. Det er fuldstændig absurd. I øvrigt har vi truffet den beslutning, at vi ikke længere vil være en frivillig forening, og vi er per 1. juni overgået til at være en almen forening, hvilket vil sige, at vi kan ansætte medarbejdere. Og det har vi gjort. Så nu bliver det et firma, en form for et firmaforening, der ansætter folk, og de kan samle ind til alverdens med lønninger. Vi har ansat Malou, og vi vil komme ansætte Malou til at ansætte flere medarbejdere. Flere medarbejdere. Ser man alle de sager, de skal igennem? Hvor mange penge, der skal samles ind der? Skal de have flere medarbejdere? Hvor mange penge skal der samles ind der? Kan vi begynde at snakke million? Hvor mange penge skal der til? Hallo? I fremtiden dog ikke mig selv. Jeg er pensionist. Og nu kommer den snart, det med alle andre grupper. Og dem, der ikke har penge ind i det. Jeg modtager ikke noget vederlag for det arbejde, jeg laver. Fordi en undersøgelse af de NGO'er, der findes. En undersøgelse af de... NGO'er er frivillige arbejde. Foreninger, der findes... Non-profit. Viser, at dem, der opnår noget, dem, der rent faktisk vokser og opnår resultater, det er dem, der ansætter medarbejdere, i stedet for udelukkende at basere sig på frivillig arbejdskraft. Det, der sker med frivillige arbejdskraft, og det har vi også konstateret her i Frihedsbevægelsens Fællesråd, det er, at i løbet af 2 til 3 måneder, folk går ind med en vældig ildhu, men i løbet af 2 til 3 måneder, så brænder de ud, fordi de skal passe deres eget liv, og de skal passe deres arbejde, og de skal betale deres regninger, og de skal tage sig af deres familie osv. osv. Det går ikke, og hver gang der er en, der udtræder, og det er sket ganske mange gange, ikke mindst på kasserposten. Især på kasserposten. Ja, hvorfor mon dog? Lad os tænke os rigtig godt om, hvorfor mon dog er det lige, at det er folk på kasserposten, der forlader den? Er det fordi, de netop ikke kan finde sig i den måde, det foregår på dig? Nu skal I høre. Ja, så skal man sætte en ny ind i arbejde, så skal man oplære en ny person, som så igen bliver udskiftet efter 2-3 måneder. Det virker ikke. Det fungerer ikke. Så hvis du er en gruppe eller et eller andet blabatter ud af, der ikke har ansat nogen eller noget som helst, så dur jeres arbejde ikke. Frihedsbevægelsens Fællesråd udført et kæmpemæssigt stykke arbejde. Det er der masser af andre, der også har gjort. Uden at få penge for det. Offentligheden kun har set en lille del af endnu. Men det seneste svindestykke, vi har præsteret, det er en stævning mod staten, Facebook, Tjek.dk og Folketinget. Og den søger de 250.000 kroner til. Sagen mod Dan, Connie, den sag der med de israelske advokater mod staten Danmark også. Man kan kun spørge sig selv, hvor mange penge skal de have ind i det her? Det er jo helt vanvittigt. Sig mig, tror de er konger og dronninger, eller hvad sker der?
De sidder og opfører sig, som om de er konger og dronninger, og tror, at de bare kan sidde og tillade sig at fuske og blabat ud af at sidde og føre sig i front, som overtager alle samtlige grupper, samtlige enheder, blandt andet er der ud af folk, der oplyser. Og hvis man ikke er med dem, og man ikke er en gruppe, og hvis man ikke ansætter folk, så opnår du ikke noget. What? Som vi pålægger, som vi, på, hvad hedder det, kræver pålagt omgående ophør med den censur, den mere og mere vanvittige censur, der finder sted på de sociale medier? Man kan mene meget om censur, det er vi alle sammen trætte af, men Facebook er et privat firma, når det kommer til stykke. Så de har i realiteten, ja, ret til at gøre, hvad fanden de vil, når det kommer til stykke. Så det kan, altså, det bliver svært at lægge sand imod, men kender man Facebook, så har de altså nogle 1000 milliarder, de kan køre rundt med. Så det skal nok blive en dyr retssag, men det lyder pisse godt ud til jer, der følger dem. Ej, hvor er vi troværdige. I her, der sker der noget. Her har vi håbet. De kan redde os. De kan sørge for, at vi ikke har fået censur og bla bla og bla bla derudad. Kun fordi de også selv ved, at retssager, det er ikke bare noget, der sker i næste uge. Der kan gå årvis, når det kommer til stykke. Årvis. Så man kan godt se, at ansatte, lønninger hele tiden til flere forskellige mennesker, forskellige retssager, der kører, og blablabla ud af, at de prøver at få i gang, så kan man godt regne ud af, at vi snakker over i hvert fald 1 million kroner, der skal skrabes ind over den tid, ikke også, endda måske endnu mere, 2 millioner, hvis vi skal have alle flere, og hvis det tager flere år, så er vi altså oppe i nogle millioner kroner her efterhånden. Prøv lige at tænke over det, kære medmenneske. Som er delvist statsfinansieret. Der er ikke nogen. Men vi er dog enige om, at det er fucking irriterende med det censur. Undskyld, jeg siger det. Men I skal bare vide, at de censurerer selv. I kan for eksempel, når jeg ser den video her, dele den på deres side og se, hvad der sker. Og i den video der, som I ser på her, fordi det link kommer med, så I selv kan se den. Og prøv at lægge mærke til det. På deres side har de ikke sat link med til det, Dan kommer med, eller Connie kommer med, så I kan ikke engang selv gå ind og undersøge, hvad det er, der bliver skrevet fra dem, eller sagt, eller noget som helst. Så I har kun deres ord for det, uden nogen former for dokumentation mod det, der faktisk er skrevet og lagt ud af Dan og Karin og herfra og Connie og sådan noget og videre og så videre. Så der er ikke nogen af de andre organisationer. Hør den, der er ikke nogen af de andre organisationer. De andre såkaldte, friheds. Jeg kører den altså lige lidt tilbage der, for den skal vi altså lige have fra starten af. Jeg kører den lige 10 sekunder tilbage cirka der. Der er ikke nogen. I må undskylde, jeg siger det. I må undskylde, jeg siger det. Men der er ikke nogen af de andre organisationer, de andre såkaldte, frihedskæmpere, som har præsteret noget som helst andet end at råbe op. Hør det, kære medmennesker, at jer, der har været på gaderne, jer, der har kæmpet så meget også, I får bare at vide, at I ikke har opnået noget. Nej, det kan godt være, men det har de heller ikke selv, fordi alle tingene kom igennem. Alle love kom igennem, alle tiltag kom igennem, så hvad fanden snakker de om? De har heller ikke selv opnået noget, men fordi de tror, de ligger sagen imod nogen og blablat ud af, og mod stat og blablat ud af, så føler de selv, de har gjort noget. Og det store er, at jeg har ikke noget mod opløsningen, de kommer med, når det kommer til stykke. Altså når de informerer folk om lov og sådan nogle ting der, og regler og hvad der foregår i corona, fordi det er jo det, vi selv mange andre oplyser om, og det er sgu da at gøre noget. Så, men han sidder faktisk direkte og siger, alle os andre, der sidder og kæfter op, vi har ikke opnået noget. Og derved forhøjer de dem selv, at det er kun dem, der får gjort noget. Kan man se det billede? Så de sætter sig selv op på en pedestal og nedgør samtlige af andre grupper og bevægelser, der har gået på gaden, der har siddet på nettet og råbt op, har lavet indlæg og alverdens ting mod det, der foregår. Der sidder de lige og ja, dernede, ja, intet værd. Det han faktisk indirekte sidder og siger her. Det her, det burde give et kæmpe ramaskrig blandt samtlige grupper i Danmark og sige, hvad fanden har I gang i? Det er jo nærmest en kriseklæring, han kommer med, er det ikke? Det vil jeg sgu da mene. Og råbe op, det kan man sige, det
Det har måske en effekt i en eller anden fase, men jeg tror faktisk, at magthaverne er totalt ligeglade. Ja, det er de, men de er også ligeglade med jer, når det kommer til stykket. Når det kommer til stykket, fordi der er ingen, der handler. Vi handler. Handling? Det er det, der er så sygt her. Husk nu på igen, de skal have så mange penge der, og så tror de kun, det er dem, der handler, fordi de får penge. Fordi at når man har frivillige arbejder, så smutter de igen, og det er kun via forløb, at man så får nogle troværdige mennesker. Men kernen er, at du handler, så snart du siger fra mod det, der foregår. Hvis du siger fra, så har du faktisk allerede handlet. Så han sidder og nedgør dig, som har sagt fra, og det er kun dem, der siger fra. Så du er ikke noget værd, ifølge Carl Henrik har. Total psykologi og psykopat, når det kommer til stykket, mand. Vi har handlet, og vi har lavet et fantastisk stykke oplysningsarbejde. Ja, det er der masser af mennesker, der har i det her. Men igen, vi er ikke noget værd, som han igen sagde. Husk det nu, at vi er ikke noget. Vi har inddraget ekspertise fra alle mulige kanter. Hvor den ekspertise fra alle mulige kanter? Altså, det kan enhver idiot sige. Og vi arbejder i øjeblikket på endnu to sager. Ja, endnu to sager, endnu flere retssager, endnu flere kroner i kassen. Kan man se billedet? Som vi, i meget nær fremtid vil søsætte. Ja, det er ud over dem, der allerede er lavet. Husk nu det. Så hvor mange sager vi op på? 5-6-8 stykker efter 5-6 stykker? Hallo? Det kan man slet ikke se, der er juhu. Og så hvis formål er at torpedere den afskaffelse af vores demokrati. Afskaffelse af vores demokrati, det er kraftigt måske for flere årtier siden. Voldsomme krænkelser af menneskerettighederne og grundloven, som har fundet sted siden den 11. marts. Og så. Men prøv at lægge mærke til det. Det er også en psykologisk måde at gøre det på det her, fordi at det handler jo om det, og det indlæg, der kom ud med, de her fuske. Nu går det over på, hvad de har gjort, og hvor dygtige de er, og hvor vi alle sammen er. Vi er bare nogle lavmål, der ikke får opnået noget, mens de selv kun får opnået noget. Så det er en måde igen, og ligesom med hans start der med, at jamen, han har fået folk bag trammer 2.000 mennesker, og han er en mand, der har udgivet bøger om fusk og demokrati. Så det er en troværdighed, han selv prøver at bygge op om sig selv. Og plus, at han var nødt til at lave et alias over ham selv, fordi at han troede, at han var så farlig for systemet, at han troede, det ville hjælpe at lave et alias. Så man kan godt høre, hvem Carl Henrik er, ikke også? Altså, jeg kender godt til psykopatisme. Psykopater. Det er præcis de tegn, jeg ser her. Og også for Malou, desværre, må jeg sige. Hun har den der lederrolle-type-agtige udstilling, når det kommer til stykke. Og det så jeg faktisk til... til der, hvor de interviewer eller går på Søren Brostrøm, at der tager hun fat i hans arm. Det er en typisk psykologisk måde at vise modstanderen på, at man er dem overalene, eller man har dem magten over dem. Så jeg går rigtig meget op i psykologi, og hvordan det er kropsråd og sådan nogle ting, og når man kigger efter, puha. Fortsat finder sted. Men vi skal stadig lige huske på igen. 43.000 kroner og 83 kroner. Og til Malus 100.000 kroner. I et meget betydeligt omfang, selvom man nu har ophævet coronarestriktionerne fra 10. september, men de kan på et lidt som et tidspunkt gennemføres. Det vil vi forsøge at sætte en kæp i hjulet for. Vi vil forsøge at standse det af rettens vej. Ja, fordi nu skal de komme og redde jer alle sammen fra corona. Det er ligesom Nye Borgerlige. Nu kommer vi så og redder jer for alle sammen mod alle de der slemme med coronarestriktioner. Ja, problemet er bare, at de selv godkendte dem og skrev under på det i marts 2020. Men... det lyder godt at sige, at man er mod dem, og det er de sikkert også. Men at gøre det til en forretning, juhu, stem på os, betal til os, same shit. Og det... Og retssager kan altså tage overvis, og vi er i august, og hvis der kommer nedlukninger igen, så er det jo ikke bare om 1-2 år, så, det er jo, så vil det være snart, hvis der er, der kommer en ny bølge af deres corona. Godsøjne kommer lige i det, ikke? Så det kan man godt se, at det vil vi prøve at forhindre. Ja, men en retssag, hallo. Det er ikke bare en, du får igen på 14 dage, hvis det sker om 14 dage, eller en måned, eller 3, eller 4. Eller et halvt år for den sags skyld. Der går fandme lang tid. Så det er ren fake hope.
håbe til jer, der sidder og lytter med dem og følger dem blindt om. Hey, hvor er det godt, I skal redde os. Hallo, den eneste, der kommer og redder dig, ikke også? Det er dig selv. Det er, når du siger fra. Det er handling. Skriv fra lige med handling. Det er ikke at overføre 100 kroner til FBF. Det er ikke en handling. Du kan ikke lade det overdrage til andre, at de kommer og redder dig, fordi de der folk der, de kommer ikke og redder dig, hvis der står nogen ude foran din dør en dag. Det kan jeg da love dig. Det er vores hovedformål. Det er oplysning, og det er det er ret skridt. Jeg giver ordet tilbage til Malou. Ja, vi er mange, der oplyser. Vi vil rigtig gerne sætte en stor fed streg under, at hele den her lange periode, vi har været igennem, hvor vi er blevet personligt hetset af det absurde anklager. Absurde anklager? 43.000 kroner og 83 kroner. Malus video med over 100.000 kroner indsamlet. Absurde anklager. Hvad? Det hænger jo ikke sammen. Husk det nu. Fuldstændig udokumenteret. Udokumenteret? Har I ikke selv lige siddet og læst det? Og hørt det med jeres eget øre? Har I ikke? Så hvordan kan hun sidde og kalde det udokumenteret? Det er jo vanvittigt. Absurde anklager. Det er meget trist at se, hvor mange mennesker, der rent faktisk bare er faldet for det. Faldet for det? Det er fordi, de har undersøgt det, Malou. Vi var forberedt på, at der ville komme. Fordi det er jo sådan, der er mange efterretningsorganisationer, som... Hører de det? Så fordi, at de er afsløret, så nu er alle, der sætter spørgsmålstegn ved dem, så kommer hun hen på efterretningstjenester. Hallo? Så fordi du sætter spørgsmålstegn ved dem, så er det fordi, det er... Vi er efterretningstjenester, PT og så videre og så videre. Så dig, der sætter spørgsmålstegn ved dem, du kan godt passe på nu, fordi hvis du sætter spørgsmålstegn ved os, så er du helt sikkert nok også en, der er ansat af PT eller et eller andet. Det er det billede, hun gør ved at sige det der nu. Psykologi igen. Det er en psykologisk mekanisme, så der gør, at dem... der sidder fuldstændig forvirret nu over, hvad fanden der foregår der, de slet ikke tør at sige fra. Fordi hvis de siger fra, så kan de være fra efterretning. Hallo? Det er faktisk Carl Henrik, der er oplært af en tidligere officer fra Mossad, når det kommer til stykket. Det har jeg med hans eget ord, som I kan høre lige om lidt. Der er mange, kan vi kalde dem, efterretningsvæsener i flertal, som ikke ønsker, at der skal være nogen frihedskamp. Så det var... Så når du går imod dem, så er det fordi, du ikke ønsker nogen frihedskamp. Husk nu, det er dem, der står i front. Husk nu, det er dem, der skal ses på toppen. Husk nu, at alle de andre, der gør noget, de gør intet. Kan man se billedet efterhånden igen? Den conqueror er... Og så er det at del og hersk dem og os, mens det er dem, der fusker. Det er dem, der splitter op, når det kommer til stykke. Og bruger syge metoder på det. Igen ved at hænge samtlige andre grupper ud som nogen, der ikke gør noget, og så sidder hun og snakker, deler hersk. Hallo? Er det ikke hende, der sidder og hersker nu og deler alle de grupperne om, de ikke gør noget? Som Carl Henrik sagde, nu gør hun det selv. En del af en krigsteknik, krigstaktik, ja. Det er jo ikke en ukendt taktik. Og den var vi sådan forberedt på. Men at folk, som skulle være frihedskæmpere, som godt er klar over meget af det, der foregår, skulle falde i med begge ben. Sådan. Prøv at lægge mærke til det. Hun sætter det evne ud i, at dem, der er faldet i det, forstår hun ikke, er frihedskæmpere. Lige efter hun har sagt det med efterretningstjenester. Psykologi på et meget, meget højt plan, hvis man ikke forstår psykologi. Fordi det gør netop, at jeg skal da ikke sige fra mod dem, selvom jeg kan læse med mine egne øjne, at ja, 43.000 kroner og 43.083 kroner, og med hendes egen ord, over 100.000 kroner indsamlet. Hvem er det, de prøver at snyde? Det har overrasket os. Det har overrasket os rigtig meget. Ja, altså der er jo ikke nogen som helst tvivl om, at vi har været infiltreret. Der er så er det fordi, de har været infiltreret. En af Dan Bilbo Christensens
hjælpere i begyndelsen. Karin Sander Hanefeldt, hun er simpelthen direkte indrømmet, at hun har arbejdet for PET. Og hun... Nej, hun har ikke indrømmet, hun har arbejdet for PET. Efter hvad jeg oplyste, så er Karin, hun var parkeringsvagt under klimatopmødet, der var for 10 år siden eller sådan noget efterhånden i København. Og det er klart, at der er noget terrorsikring og sådan nogle ting der, at der skal nok lige lære sin del om, at hvordan man skal begå sig og sådan nogle ting der. Og det er vist det, men det er mange år siden jo. Og der, eller mange år siden, hun har overhovedet været parkeringsvagt, efter hvad jeg har oplyst. Så. Men det er igen en måde på at underminere alle de oplysninger, I selv kan se og høre med jeres eget ører. Så, men, og så hun PT'er igen lige pludselig. Mens igen, lige om lidt får I den, I kan høre med hans eget ord, at han faktisk selv er oplært af en tidligere officer fra Mossad i netop de teknikker i at afsløre fusk, psykologien i det. Det er den, han sidder og bruger nu, eller de begge to faktisk sidder og bruger nu, omvendt ud af jer til, for at dække over dem selv. En år så påstået, at hun er blevet trænet i antiterror. Det er logik, når man kommer til et klimatopmøde. Teknikker. Jeg kan ikke påstå, at Dan Bilbo Christensen eller Conny Ringgaard er PET-agenter. Men jeg kan i hvert fald konstatere, at... Nej, jeg kan ikke konstatere, at de er PET-agenter. Men nu har de sat tvivlen ud blandt folket. Jeg har allerede hørt den flere gange. APT! Så nu får de blandt deres følgere folk til at tro, at os, der siger fra mod dem, eller dig, som har sagt fra mod dem, at du er PT. Det er destruktionsarbejde, som de har lavet. Destruktionsarbejde, lige afslører de at fuske? Det kunne PET-agenter ikke have gjort bedre. Det kunne PET-agenter ikke have gjort bedre. Så ærger, så sidder han faktisk og siger, at det må være PET, der er bag. Er vi ikke enige om det? Eller nogle højere efterretningstjenester? Der er ingen tvivl om, at PET infiltrerer os. Der er ingen tvivl om, at PET infiltrerer os. I var vi vigtige. Og det har de jo erklæret åbent i pressen her i begyndelsen af året. Jeg tror, det var i februar, hvor chefen for PET kom ud og meddelte, at nu ville man ansætte så mange tastaturkrigere. Det har jo intet med dem at gøre. Det er jo generelt. Men det er det, han tror nu, at folk, der er imod dem, hvis de ikke er PET, så er de helt sikkert nogle af de der ansatte tastaturkrigere, der bliver omtalt, der bliver ansat af systemet. Hallo? Man kan godt se, at alle dem, der bliver kritiske, de bliver lige ført ind i den boks der, for dem, der sidder og følger med blindt med FBF nu, at når de er kritiske, jamen, så må de også være en del af det efterretningstjenestevæsen, eller internetkrigere ansat af staten. Prøv lige at tænke lidt over det. Igen ud fra, at du faktisk selv kan se og høre, hvad der foregår i starten af videoen med deres 43.000 og over 100.000 kroner. Husk det. Så det her, det er dybt, dybt sygt manipulation, de to mennesker sidder og udfører her. Det kan jeg love jer for. Puha. Og totalt forvirre folk, når det er. Og husk igen, de har ikke kommet med et eneste dokument eller noget som helst, der modbeviser det, der er ude om det. Næh, tværtimod, så har de jo faktisk indrømmer, at ja, der er op 180.000 kroner, og så sidder der anklager den, fordi det er ulovligt at gøre, at komme med det. Så det er ikke, fordi de tager afstand for det med 180.000 kroner. Nej, det gør de ikke. De tager afstand for det del. Husk det. Det er detaljerne, der tæller. Det er konspirationsteorier. Og så kalder han det konspirationsteorier med alverdens ting, der kommer ind og kritiserer dem. Ja, der er nogle folk, der kommer ind og kritiserer dem, der slet ikke kender til systemet, men nu bliver vi blandet sammen i det også. Så det er os, der kommer med konspiration mod dem. Så man kan godt se, at det er lidt ligesom systemet, når folk er kritiske mod systemet, så er det konspiration. Når folk er kritiske mod FBF, så er det også konspiration. Hvor har de dog lært det henne, det der? Hva? Som floreret på nettet. Og vi kan jo også se på vores sites, i vores grupper og profiler, at hver gang vi tillader os at henvise til et eller andet fuldstændig savligt og uafviseligt korrekt, jamen så bliver vi overfaldet af tåls med alle mulige... Det gør vi mange herude, når det kommer til stykket, men pointen er igen, at han siger det i sammenhæng med alt andet her. Så han sætter os i samme boks, lille kasse. Sindssyge og vanvittige
påstand og personlig tilsvining. Så det sker i allerhøjeste grad. Det bringer mig så til den næste historie. Der er en person... ved navn Morten Wilter, som anser sig... Hej, Carl Henrik, du. ...selv for at være frihedskæmper. Og det eneste sted, han har været frihedskæmper, det er på sin Facebook-profil. Der er vist en mand, der ikke er undersøgt i orden, der var. Lige til dem, der ikke lige er informeret, så har jeg altså oplyst i over 13 år. Jeg har gået på gaden i masser af gange. Jeg har stået på gaden i et par år i træk endda. Hver uge. Jeg har været med til at lave events. Jeg har stået inden for en bogen. Jeg har gjort rigtig mange ting, og jeg har nok været med til at oplyse tusindvis af mennesker igennem de 13 år, når det kommer til stykket. Og få folk til at være kritiske. Så... Men det viser bare igen, hvordan han prøver at nedgøre os andre i den forstand, fordi at folk, der kender mig, ved jo godt, at det, han sidder og siger, det er det rigtige løgn, at jeg kun har siddet på Facebook. Hvad fanden er det for en gang, lort at lukke ud? Men totalt griner, jeg var flad af grin, da jeg hørte. Og han påstår, at jeg er Mossad-agent, og den påstand... At du er oplært af en Mossad-officer-agent. ...grebet med kyshånd, og nu spreder hun overalt påstanden om, at jeg er Mossad-agent, som om det var en fuldstændig uimodsigelig kendt. Skal vi lige høre, hvad han selv siger omkring det? Lad os lige se her. Det der så sker, når folk ønsker at føre en bag lyset, ønsker at skjule sandheden på en eller anden måde, det er, at de omskriver sproget på en sådan måde. De benytter sproget på en sådan måde, at de føler sig sikre på, at læseren eller modtageren af budskabet misforstår det. Og det kan man altså... finde. De steder kan man finde. Det... Jeg tænk bare på nu. Det er jo noget, det er også igen, sådan nogle analyser, der er sproglige analyser. Det, jeg skal jo lige huske en ting. Du har lært det af en bestemt mand. Du har lært det af en fyr, som havde en lidt speciel baggrund. Ja, jeg har lært det af en tidligere officer i Mossad. Som er den israelske efterretningstjeneste. Ja, det er Mossad, der har udviklet det. Jeg mener også, der er andre, som sideløbende har udviklet nogle lignende metoder, men de er... De benyttes af Mossad og israelsk politi. De er ekstremt effektive, og i USA, hvor man ved, hvordan man skal benytte en polygraph, det gør man ikke herhjemme, der har man konstateret, at det er mere nøjagtigt end polygraph. Så der kan man godt høre, hvor han er oplært henne. Så nu skal jeg lige finde det igen, hvor vi kom til. I grad af de... Vi har nogle af de andre organisationer, de andre såkaldte menneskerettigheder... Hvor mange mennesker, der rent faktisk bare faldet for det. Vi var lige... der skal være nogen frihedskamp. Så Divide and Conquer er en knik. Det er jo ikke en ukendt taktik. Skulle... Christensens hjælpere i begyndelsen, Karin Sander Hanefeldt, hun er simpelthen direkte indrømmet, der ikke har gjort, som bliver vi overfaldet af tog ved navn Morten Wilter, som anser sig... Så tager vi den der igen. ...frihedskæmper. Og det eneste sted, han havde været frihedskæmper. Stand om, at jeg er Mossad-agent, som om det var en fuldstændig uimodsigelig kendsgerning. Og Connie Ringgaard, hun påstår jo, hun er journalist, og hun ejer et medie, der hedder Den Frie Presse. Og man må nok sige, at det er en meget, meget sørgelig form for junk-journalistik. Man har lige kunne høre, han selv sige, at det er en officer. Nu skal I prøve at høre, hvad han selv siger. Når man ikke tjekker sine kilder. Og... Jeg har netop tjekket mine kilder, fordi det var et rygte, der kom ud. Det med det, så ville jeg lige gå ind og undersøge, om det så holdte. Og men han var det der med officer der, og jeg var oplært af en, der havde været officer i Mossad. Det fandt jeg så frem til, at det var der. For jeg fik lydoptagelsen med det, som man lige kunne høre fra ham, der faktisk havde lavet det interview med Carl Henrik. Nu vil jeg lige forklare, hvordan det her rygte er opstået, fordi... Det viser noget om, hvad der sker. Jeg skrev i 2012 den her bog, Snydt om økonomisk kriminalitet og hvordan man bekæmper den. Yes. Det er faktisk en lærebog, som er du bruger den som manual nu. Beregnet på revisorer, advokater og andre, der beskæftiger sig med økonomisk kriminalitet. Den fylder 267 sider, og... Et sted, der beskriver jeg en teknik, som jeg har benyttet med meget stor effekt i efterforskningen af forskellige komplicerede bedragerier. Det er en teknik, som
kaldes lingvistisk analyse. Og det vil altså sige, at man, man kan analysere alle mulige former for, hvad hedder det, statements, udsagn. Nu analyserer jeg ham og dem. Påstande. Det er faktisk en forhørsteknik, hvor man i stedet for at stille folk en masse konkrete spørgsmål, så beder man dem om at beskrive skriftligt fra A til B, hvad der er sket i en eller anden bestemt sammenhæng. Og når man så bagefter underkaster, jeg har skrevet, må se, det her har vi sproglig analyse af erklæringer. Og den fylder, det kapitel fylder. Gabe. Hallo. Det fylder cirka 20 sider i bogen. Wow. Den her teknik, den har jeg lært på nogle kurser, som jeg tog i begyndelsen af 90'erne hos et firma i Arizona, som var ejet af en tidligere israelsk politimand. Politimand? Undskyld mig, hørte vi ham ikke lige på visu sige officerer? Det gjorde vi vist. Gjorde vi ikke? Jo. Nu sagde han, at han kalder det en politimand. Som der har han ikke engang husket sine egne ord. Som formentlig også har arbejdet i Mossad. Som formentlig nok har arbejdet i Mossad? Nå, nu er det ikke engang sikkert, at han har arbejdet i Mossad. Eller er det igen den teknik der, at Carl Henrik er så vigtig, at han har arbejdet sammen med Mossad, så det kommer nu med i 2012 for? Jamen, så må jeg jo være en stor kag, og de er, jeg kan alle de teknikker og bla bla ud af. PT infiltrerer os, og vi er de efter os alle sammen, og bla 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 derudad. Hallo, kan man snart se det i billede? Kan man det? Det burde man kunne se. Det er jo helt galt. Det er en teknik, som Mossad har udviklet. Og den benyttes, han har undervist masser af politifolk i det. Politi, FBI i USA. Så når han sidder og snakker om efterretningstjenester og Karin, og når han selv er oplært af en, der er oplært af Mossad, hvor han sidder og oplærer FBI og alle de andre efterretningstjenester, så kan man jo godt stille sig selv nogle spørgsmål, kan man ikke? Hej Karl, hvem er du? Belgisk politi, tysk politi, engelsk politi benytter den her teknik, og den er ekstremt præcis, men den er faktisk mere præcis end polygraph. Det er en løgndetektor. Det er baggrunden for, at man... Og det er det, jeg tit undrer mig over af det her. Det er, at jeg kender masser af folk, der er mod fusk, men jeg har godt nok set mange mennesker forsvare det fusk, de har gjort her, eller ikke sige noget mod det. Og når man ser igennem videoer med alle de der alverdens med, jamen så du, hvis du siger fra, så må du nok være enten PET eller et eller andet efterretningstjeneste, eller du er nok en af de internetkriger der, så er det faktisk nogle af de mekanismer, der bliver brugt der igen, men igen bare en omvendt form for psykologi i det. Så det er præcis den samme psykologiske mekanisme, der bliver brugt bare med andre ord for at forsvare deres fusk. Og for at forsvare deres fusk, så bliver samtlige af alle, der siger imod, hængt ud, som om det er nogen, der er PET-agenter, eller nogle internetkriger, eller what the fuck ever, det han kommer med dig. Så det kan man godt se i billedet, ikke også, at det er igen for at udskamme dem, der afslører dem, og så selv sikre sig selv. Plus oven i det, husk nu det, at alle andre grupper fornærer FBF, hvor FBF er dem, de eneste, der gør noget, hvor alle andre, de opnår intet. Men nu påstår, at jeg er Mossad-agent. Jeg mener ikke, det er rigtigt, der er påsat, at han er Mossad-agent. Det kan jeg ved ikke lige, hvad Conny har sagt, men han er i hvert fald optrænet af en Mossad-officer, eller en officer, der har været hos Mossad, som han så nu kaldt en politibetjent. Men vi kan jo selv høre på video før, at det var officer. Det siger han jo selv med hans eget ord. Faktisk har det ordret, hvad han siger. Skal vi lige se? Ja, man kan jo selv høre det så. Nu lige så vil jeg... Ja, den kunne man lige selv høre så. Den kan jeg ikke lige sidde efter. Det er min lange tekst, der kommer med til video her.
Så men jeg går videre i video. Jeg har siden 2001 protesteret over det, der er sket i vores land, over den måde, man har gradvist afskaffet demokratiet på. Begyndende med en kronik, som jeg skrev til Berlingeren. Og nu kommer han ind på noget helt andet, end hvad det faktisk handler om. Nu handler det om hans egen troværdighed, om hvor god han selv er, og hvor meget han selv har skrevet, og bla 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 bla. Og man har skrevet 500 bøger, så ændrer det ikke på, at 43.000 kroner. 43.000 og 83 kroner. Og over 100.000 kroner. Husk det. I 2002 omkring terrorpakke 1, som først blev antaget og siden afvist. Og jeg har, dem der kender mig vil vide, at jeg har lavet omkring 35 stærkt samfundskritiske programmer på kanalen DK Docs. Ja, jeg tror, at jeg har lavet over 100 samfundskritiske programmer. Og jeg ved, at andre har lavet mange kritiske videoer også, når det kommer til stykket. Jeg har som sagt skrevet den her bog, der hedder Mord på demokratiet. Fedt. Man kan jo spørge sig selv, om det sådan er en typisk adfærd for en Mossad-agent. Kan man huske, hvad jeg sagde? At alt det der, han kom med, hvad han er afsløret, han var mod fusk, økonomisk fusk og sådan ting der. Nu prøver han at dække sig med, og det er derfor, han har sagt det, at tror du så, det er en normal adfærd for sådan en som mig-agtig noget? Nej, så han kan faktisk dække sig ind under, hvad han har skrevet i fortiden om det, nu til at faktisk at prøve at sidde og stoppe deres fusk. Eller sådan afsløre os som nogen, der fusker dem, og det er os, der snyder, og os, der bedrager, osv. osv. Så det er virkelig nogle syge mekanismer, han bruger, psykologiske mekanismer, der kommer til stykke forover for lytteren, som ikke sikkert har sat sig ind i den sag her. Og igen, der er ikke noget link med, som folk selv kan sætte sig ind i. Hvad er det, Dan har skrevet? Hvad er det derude? Det er der ikke sat med i deres video, efter hvad jeg har set. Det var der i hvert fald ikke i går, da de slutte op. Jeg ved ikke, om det er kommet efterfølgende fra, når jeg laver den video her. Men det er der ikke. Det vil sige, at folk kan ikke engang selv gå ind og forholde sig til det overhovedet, end man kun skal lytte på deres ord. Og lægge mærke til Malus stive blik konstant ind i kameraet. Lige direkte. Læg mærke til det. Det skal vise den der form. Troværdighed. Magt. Det er os, der bestemmer. Det er os, der styrer. Leder. Jeg er leder. Og så videre, og så videre. Det er rigtig psykologi, det her, vi er inde i, når det kommer til stykke. Både måden, de snakker på, måden, de sidder på, måden, de stiger på, og så videre. Det, som Conny Ringgaard Morten Wilder påstår, det er, at jeg har lært manipulation. Det har jo ikke noget som helst med manipulation at gøre. Jo. Det er analyse. Ja, netop. Det er en fuldstændig kold analyse af, hvad det er, folk siger, og hvordan de bærer sig ad med at lyve. Ikke? Præcis, præcis. Det er det, jeg gør i den video her. Jeg analyserer præcis, hvordan de sidder og lyver. Husk nu igen, 43.087 kroner. Og Malus over 100.000 kroner. Fordi de fleste mennesker, de lyver ikke direkte, når de lyver. Nej, de lyver indirekte og omskriver det, som I selv gør. Omskriver det totalt. De skriver sandheden på en måde, der gør, at de er sikre på, at modtageren af den her omskrevne sandhed. Eller... Er det ikke det, at du kan blive forvirret, når han sidder og når du kan læse på regnskab, at det er 43.000, mens du kan høre på video, at det er over 100.000 kroner fra Malou? Husk nu fra den 19. januar, dagen før den 20. januar, til regnskab går til. Og så på kontoudskrift op til den 20. det er faktisk over 180.000. Som han jo ikke ser noget mod heller. Så der er altså noget langt fra 43.000 kroner til op til over 180.000 kroner. Så det er netop den omvendte psykologi, han sidder og bruger nu med at vente rundt, i stedet for at bruge den omvendt, i stedet for at afsløre, så prøver han at dække sig ind. Omvendt psykologi, der bliver brugt her, og det er mesterligt udført, fordi man skal satme kunne gennemskue det spil, der foregår. Men i realiteten, så burde det ikke være så svært, når I selv kan høre det med de 43, eller når I selv kan læse det med de 43.000 kroner og 83 kroner, og jeres eget øre kan høre det med de 100.000 kroner, for man lurer af på video i starten. Så er der ikke noget rafle om, at det er dem, der er forvirrende. Det er dem, der kommer ud og snakker forskelligt hele tiden, og det er ikke første gang, skal det siges.
Det skete også med ham nordmanden, og den video vil jeg faktisk afslutte med, når det kommer til stykket, fordi at, der sidder Carl Henrik og siger, at det er nordmanden, der var en sag med en nordmand, der også havde lagt en sag mod Danmark, og Norge, men også Danmark. Og der havde FBF, så kan, de var blevet kontaktet af to piger, der havde set den annonce, eller den kampagne for ham nordmanden mod den danske stat. Der kommer Carl Henrik så ud og siger, at det er ham, nordmanden, der har kontaktet FBF, mens Malou på video siger netop, at det er to piger, der har kontaktet FBF. Så der snakker de også omvendt af hinandens ord, når det kommer til stykker. Det er en ældre video. Det var dengang, de havde det med den sag, der, som de også sikkert skal samle ind til. Så man kan godt høre, at der er en del modsætninger i det, når det kommer til stykket, så... Det er vildt manipulerende, og det er dem, der sidder og forvirrer. Det er dem, der sidder og er dybt forvirrende i det. Men med deres stive blik og hans nævne titler og sådan ting der, og alle andre må være PT-agenter eller specielle uddannede tastaturkrigere for staten af, så er det en måde at afdække sig på. Det er en måde at gøre dem, der sidder og følger blind med her, og også alle andre til fjender. Det er ligesom, når du ser politik. Det er altid kun modsat side, der er fjender. Det er præcis samme taktik, der bliver brugt der. Det er præcis samme psykologiske mekanismer, der gør det. At det er kun dem, du kan stole på. Alle andre. Det er alle andre, der lyver. Kun også, I skal stemme på. Vi redder jeres røv. Betal til os. Vi redder jeres røv. Præcis samme princip og psykologiske mekanismer, der foregår bag det her. 100%. Vi har misforstået det, de siger. Og det... Hvem misforstår hvad? Igen, jeg ved ikke, hvor mange gange jeg snart har nævnt det, jeg ved godt, I er sikkert er træt af det, men det er det kernen i det. 43.000, 100.000. Det giver mulighed for at finde de punkter i forklaringen, som rent faktisk er usande. Og så kan han det usande igen. Det er det, jeg har lært af en person, som måske har været ansat i Mossad. Og nu kommer den måske kun i Mossad, når man kan høre med hans eget ord, at han var Mossad for hans lydvideo fra 2012. Så hvem er det, der forvirrer? Man siger en, man siger halvanden. Enten siger man en, eller så siger man ikke en. Så siger man halvanden og holder på halvanden. Man kan ikke sige, at han er politibetjent. Man kan ikke sige, at han var Mossad. Og så kun til, at han måske nu var Mossad. Kan I høre det? Hvem er det, der forvirrer? Det er dem, ham selv. Fordi han bruger de mekanismer, han har lært omvendt for at dække over sig. Og udadtil fremstiller alle os, der siger imod det som bla bla bla, som jeg nævnte før. Det er dybt psykologisk, det der foregår der. Han er dog ikke så dygtig, når man kan gennemskue det sådan der, men igen, som jeg siger, man skal kende det spil der, før det nok kan gennemskues. I USA for 35 år siden. Og det, Måske Mossad skulle opgraderes deres værk der. Eller PT. Eller hvem fanden der har det. Og så kan man selvfølgelig spørge sig selv, hvor videre hæftige er folk, der kommer med sådan noget røv? Røv, synes du selv, at det, når du har set regnskabet og kan høre video, at det er røv? Fordi du kan høre, der er noget, der ikke stemmer. Det var ikke røv. Det, der desværre ligger bag det, det er jo altså, at som omtalt før, at vi ganske givetvis har været infiltreret af folk, der arbejder for PET. Og så kommer han over på, at det er fordi, de igen har været infiltreret folk, der er PET. Så snart du siger fra, så er det fordi, du sikkert har været ansat af PET, som han ellers sagde før, han ikke mente. Men nu mener han det bare. Og når de overhovedet gider infiltrere os, så er det nok fordi, at de ikke bryder sig om det, vi laver. Jeg har ikke hørt Dan, eller jeg selv faktisk har skrevet mod noget af det, de oplyser om lov og alle de ting, der foregår. Fordi som sagt, det er jo noget, vi selv mange af os oplyser om. Så det har jeg da ikke set noget mod, da jeg har set til gengæld, at man er mod deres fusk. Så det er igen en krydder på at komme over på os igen, at ja, vi er inde det der. Jeg er ikke bange for det, vi laver faktisk. Fordi, og nu skal vi være bange for det, de laver. Undskyld mig. Nej, jeg er bange for jeres fusk, og hvordan folk sidder og tror på dem. Og hvordan de sidder og tror på... Ja, at hvis de mennesker, der sidder og ser den video, ikke engang selv kan læse på deres regnskab, hvad der er derfra, og hvad Malou selv siger, hvis de ikke engang selv tror på, hvad de kan læse og høre, det gør mig bange. Det gør mig skræmmende. Og det skræmmer mig faktisk, fordi så ved jeg, at den manipulation, han laver, den virker, som han har lært af hans tidligere
officerven fra Mossad af. Så det er præcis de mekanismer, der bliver brugt. Så når Hans prøver at sidde og sige, jamen det er det ikke. Jo, det er. Det er bare en omvendt måde at gøre det på. Jeg har også min krypterede mail er blevet hacket. Og se, nu skal han sig selv vigtigt, og nu er hans krypterede mail lige pludselig blevet hacket midt i en samtale, der handler om Dan og Karine Conny Redegaard om de stævne. Det er igen for at sætte sig op på en pedestal og gøre sig så meget vigtig og så meget farligere for end alle os andre, at han må da være en troværdig mand. Ikke? Fordi ham går de efter, fordi de går ikke også efter os andre på den måde. Så når de går efter på ham den måde, så giver det et billede af til lytteren. Ej, hvor er han vigtig. Ej, hvor er han stor. Han er sandhed. Han er den, man skal følge. Eller den, man skal betale til. FBF. Ren psykologi igen. Marketing. Når det er værst. Politiet gider ikke gøre noget ved det. Jeg har spurgt til jer om, hvem det er, der har budt ind i min mailbox, fordi jeg har en IP-adresse. Men det vil de ikke fortælle mig. Jeg har på det seneste identificeret i hvert fald to private efterretningsorganisationer, som opererer i frihedsbevægelsen. Okay. Kan vi få lov til at se nogle beviser på det? Men igen, hvad er vi vigtige? Og det vil jeg ikke komme ind på nu. Nej, det kan jeg godt forstå. Komme ind på senere i en DK-Docs Så han er, ja, han, Henrik, Carl Henrik er en del af DK-Docs også, når det kommer til stykker. Han sidder begge til steder. Så de er også sammen med Malou åbenbart, så det er vildt skræmmende. Og det er stærke sager. Og det skal lige siges, når vi er ved det, at Carl Henrik der, at hvis I kan huske Tommy Hansen, mange af det kan I sikkert, jer der har været med en del år. I kender godt Tommy Hansen, han har jo lavet meget masse fede foredrag og sådan nogle ting der, og efter han døde, så overtog Lyra jo det arbejde med Fly 21, som Tommy havde lavet og sat op og det hele. Der havde Fly 21 taget nogle videoer, som DK Docs havde lavet, og havde sat op på deres eget videokanal. Så bliver DK Docs, eller undskyld, så bliver Fly 21 på YouTube faktisk stoppe deres kanal og slette deres videoer, fordi at DK Docs har lagt sagen imod dem, om at de skulle trække dem tilbage på forrettigheder. Så det er sådan, de arbejder. Så jeg kan godt se, hvor den der tendens kommer med. Det er os, der er toppen. Det er os, der bestemmer, at ikke kommer fra. Det er fra Carl Henrik. Så det er, ja, Malou bruger nogle mekanismer, der er syge, men hun har dem. Hun er selv uddannet i marketing, sikkert også, og kan de ting, der hun har selv af firma, og sådan ting, der blablabla ud af, så hun ved godt, hvad marketing er også. Men det er ham, der er hovedbagmanden, Carl Henrik, når det kommer til stykke i mig af det her, når det er. Så, og der er det, vi igen lige kan se på det billede fra før, med hvor at, han siger det her, at så fik jeg det lige gjort for stor, så jeg ikke kunne se. Der. Men det regnskab, der er fremlagt, er korrekt, uanset hvad Malou har sagt, som man kan se her, ikke også? Så jeg synes, det er noget skummel. Så det er et spørgsmål, hvem der vildleder, hvem der, eller om de præcis er sammen om det, fordi at, man kan høre lidt, altså, der er ingen tvivl om, den viser det. Det er ren vildledning. Det er ren manipulation af lytteren og udskamning af alle, der siger imod dem, eller er kritiske imod dem. Det er det, vi er... Og husk, hvor mange retssager de har gang i, hvor mange penge de skal samle ind til alle de retssager, og hvor mange ting, de har i gang i på en gang i retssager, når det kommer til stykket. Det er for at samle penge ind, og for at se, i hvor er vi vigtige, i hvor vi gør meget. Mens igen, så snart du siger fra, så gør du meget. Så gør du meget. Det er det, tak for at sige fra. Det er det, vi er op imod. Ja. Og jeg kunne, man kunne godt nære den tanke, at det her, det er simpelthen er noget, som er planlagt. Og så det er også der er planlagt, at de selv kommer ud med regnskab på de 43.000 kroner, og Malou siger på 100.000 kroner, at det er over det, de har samlet. Det er noget, der er planlagt herfra, og også andre. Jeg kan kun sige, what the fuck? Og betalt. Og så vil han også betalt. Af de her mennesker, som ikke ønsker, at vi bidrager til at afsløre det løgn og bedrag, som regeringen. Og ved du hvad, vi er masser, der er inde og afslører alt, hvad deres fusk går ud på og blablabla derud af. Men det er igen det, som han sagde tidligere, det er alle andre grupper, de er ikke noget værd. I er ikke noget værd, grupper derude. I er ikke noget værd, den enkelte jer, der råber op eller skriver om det. I er intet værd. Intet. Det er kun via FBF, det her, det kører af med. Forstår I det?
Og at vi, vi i hvert fald slet ikke gør noget for at forhindre og stands det. Og så bare det, han tror, at det er fordi, vi er imod, at der bliver oplyst og alt muligt. Nej, Carl Henrik, vi er imod, I fusker med folks kroner og ører og lyver totalt om det og snakker totalt med to tunger i så mange ting, når det kommer til stykket. Ja, jeg tror, det var ordene for i aften. Vi er helt færdige. Budskabet er kommet ud, og vores beslutning er truffet, og den er hermed meddelt. Hatter dig, hvor er vi bange alle sammen. Jeg vil godt sige, nogle bedragere, I må gerne lægge sagen imod os, eller mig også. Til alle jer, som har fornuften i behold. Ja, fordi alle, der siger imod, de har jo ikke fornuft. Kan man høre det igen, den psykologiske mekanisme, der bliver brugt? Alle andre og alle dem, der siger imod dem, de er enten betalte efterretningstjenester, betalte internetkrigere fra staten, eller så har de slet ikke noget fornuft nu. Hvor mange kasser kan man komme folk ned i? Altså, husk nu igen deres ord, deres regnskab, hendes egen ord. Husk dem. Der vil vi sige tak. Og til alle jer, som ikke helt er klar over, hvad det er, vi egentlig laver, og hvor meget vi faktisk har lavet, så har vi endelig med vores nye website fået muligheden for at lægge al dokumentation op. Det er stort set det hele, vi er oppe nu. Vi mangler nogle enkelte dokumenter, som kommer til at ligge på vores hjemmeside inden længe. Men hvis du er i tvivl om, hvad det er, vi faktisk laver, og hvor seriøse vi faktisk er med vores arbejde her. Ja, det er vi altså også rigtig mange andre, der er. Og især i jeres sag, hvad I har gjort, der er vi altså mange, der har været rigtig seriøse og gået ned til mindste detaljer, hvad I siger og gør. Som jeg gør her, for eksempel. Så jo, vi er mange, der er seriøse herude, og også går til bunden og til roden af det. Og også mod systemet imens, vi kigger på jer. Så man kan ikke dække sig ind under, at vi har en krig. Og så at det giver et fribillet til, at man så kan fuske og snyde folk. Eller snakke øst og vest. Det kan ikke en fribillet. Husk det, og lad være med at bruge det som en undskyldning hver gang. Men husk på, hvad du selv har læst med regnskab og hørt med dine egne ører. Med indsamling af over 100.000 kroner fra Malus egen mund. 19. januar. En dag før regnskabet. I kan se afslutning af den annoncekampagneindsamling. Så der er ikke noget rafle om. Og det her, den video her, viser netop, hvordan de prøver at manipulere dem, der følger dem, blindt til at følge med. Det er det samme mekanismer, hvis man har undersøgt sekter, politiske partisystemer osv. osv. Det er præcis de samme mekanismer, der bliver brugt. Præcis det samme. Gå ind på vores hjemmeside, FBM. Ordene er bare forskellige, men målet på princippet er det samme. F.1. Og så kan du se det der. Til jer alle sammen. Vil vi sige tak. Tak for jeres tid. Tak fordi I lyttede. Jeg håber... Det var en hård omgang. Kalinda og jeg... Og jeg vil også sige tak til jer, der har lyttet med i den her. Indtil nu i hvert fald. Og Anne Stenholdt, som sidder med i vores bestyrelse også. Vi tre, vi er et meget, meget stærkt team. Det er den ene kant, det kan den anden. Og vi står oprejst, og vi bliver så ikke klar over det. Så tak for jer. Ja. Kys og kærlighed. Tak. Til alle sammen. Tak til de jer, der støtter os. Ja, tak til jer, der støtter os. Vi har brug for jeres støtte. Ja, vi har brug for jeres penge. I er kunder. I er kunder i en butik, kærmede mennesker nu. Ja. Vi har brug for virkelig at samle den del af befolkningen, som har fornuften i behov. Fordi alle andre, der ikke er med FVF, de er ufornuftige. PT-agenter. Andre efterretningstjenester. Og så videre, og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Og så vil jeg faktisk... Ja, den er jo lige for det sidste med. Ja. Tak for jer. Hej med jer. Og så laver jeg jo lige den med nordmanden der. Vinder frem. Det er altså ikke noget... Først skal jeg selvfølgelig lige vise billedet her fra Carl Henrik. Så lige så jeg kan finde den. Her, det er klart. Clement Harbinger Bing, som man kunne høre i videoen, som han selv sagde, at det var hans alias. hvordan han sidder lige og sviner ham lidt. Og han ved ingenting om det der nordmanden der. Han ved ingenting. Det er igen den der, det er samme dur med, at
Det, de andre ved ikke noget. De andre, der ikke er professionelle, det er de andre, der er dumdur. Og så skriver han her, det er Howard, der har henvendt sig til os, ikke omvendt, og vi har altså ikke vurderet, at han var noget, vi vil samarbejde med, fordi han er inkompetent, nar og bunduværdighæftigt. Slut. Så det er noget underligt, fordi at hører man her, så kan man selv høre det. Det er altså ikke noget, man bare lige gør. Det er noget, der tager rigtig, rigtig lang tid. Og det er det punkt 1, fordi det er en enorm stor sag. Og punkt 2, så har man et skud i bøssen, når man laver sådan en sag. Så skal man virkelig, virkelig være snorlige på, hvad det er, man laver. Og tilbage til de her kvinder, som har kontaktet os for, om vi vil støtte den her nordmand. Hørte man det? Kvinder, som har kontaktet os. Kvinder, der har kontaktet os, mens Carl Henrik, totungemanden, siger her, det er Howard, der henvender sig til dem. Han siger også 43.000 kroner, hvormed Louis siger over 100.000 kroner. Så jeg håber snart, man begynder at se et billede på, at der er nogle ting, der ikke hænger sammen igen her. Fordi at de snakker i øst og vest, de siger noget fuldstændig forvirrende til folk. Så det er dem, der forvirrer folk, der er. Det er dem, der sidder og kører på nye mekanismer, som Carl Smart Henrik har lært af en vis herre, der ikke helt måske kommer fra noget, der hedder Mossad, israelske efterretningstjeneste, når der er. Men 2012 var det, nu er det ikke sikkert. 2012 var det, nu er det ikke sikkert. 43.000 over 100.000 kroner. Det er nordmanden, der har henvendt sig. Nej, det er to piger, der har henvendt sig. Kan man se det? Så det var blot min analyse af deres video. Og jeg kan kun sige som menneske, hold dig til det der med de 43.000. Video med 100.000 fra Malou, og så kontoet skrift op 180.000 kroner. Fordi det er det, der er kernen i det her. Alt det andet, der bliver sagt i video, er ren manipulation af jer, som lytter med, og dem, som følger dem blindt, at de kan bare nære sig med at sige dem imod. Bum. Så er de et eller andet bla bla derudaf. Så det der var min video, den blev lidt halvlang, kan jeg se, op på en time og 37 minutter. Så, men så er den også gennemgået fra punkt til prikke. Og jeg har faktisk lige en enkelt ting til, som jeg... Fordi at, nu var der det der med, at Carl Henrik, han var sådan lidt debat med Conny Ringgaard. Og her der kan man se, hvad Carl Henrik kalder Conny Ringgaard. Han gentager Conny Ringmuskels infame bagvaskelse, hvor han kan komme til det. Så nu bliver Conny Ringgaard kaldt Conny Ringmuskel af Carl Henrik Rørbæk, som man kan se det her. Så han er selv lige sådan der. Og så er debatten nogle gange. Den kan være hård. Så man kan sige meget, og alligevel, så er det så simpelt, hvis man kun forholder sig til det med 43.000 kroner, at man lusser over 100.000 kroner, indsamler 181.000 kroner, og at når han siger, at der ikke er noget med udbetaling til kørselsgodtgørelse, at bestyrelsen besluttede derfor, at der skal betales kørselsgodtgørelse. Jeg håber, det var billede nok på det. Ha' en smuk dag derude, og tro mig, siger du imod, så gør du en handling. Sig imod, kære mennesker, også mod fusk, også om det internt. Takker, smuk dag, hej.